Du har tændt bold med Jelma. Fordi jeg sparker bolle. Ja, altså hele fodbold, ja. I Danmark. Jeg læser i fisen, kom og spark bolle på os på hele dag. Og så starter du lige til fodbold. Det er dejligt. Ja. Det er dejligt integreret i danske samfund og spark bolle. Ja, det er det. Det er vores nationale sport. Så er det dejligt, mand. På helvede. Ja. Det er dejligt. Ja. Og så jeg kom på træning, og træner ringer til mig og siger, Jette bare på hænden, jeg kan se, du holder oppe hele dagen. Men det kan han ikke se, du holder oppe. Han siger, du holder oppe. Måske du skal spille midtben. Ja, du løber, solen så. Jeg holder oppe på ja. Helvede, jeg holder oppe. Ja, men det er godt set af ham. Selvfølgelig skal du ligge på midtbanen og løbe helvede. Og støbe og kuglerne. Og skal ligge op til kurser. Han siger, du skal ja, spille midtben. Ja, det er nemlig midtben. Det. Det er dårligt. Du det er den tuber, du skal ligge. Lige bede os ligge op til kurser, helvede. Ja. Så det er dejligt. Så jeg har sparket bolle. Ja, dejligt, det er det bare. Ja, det var da skønt. For søren dag, men det... Det er dejligt. Ja, jamen for søren dag, altså fodbold, det har vi jo altid været glade for. Fodbold, alle i Danmark, de elsker at sparke bolle. Ja, og hele, det... Og så fordi de har rammet den, så de banker, du skal ind. De har ikke rammet den på det danske landshold. Men jo, de har alle har rammet den kæmpe store patte. Peter Schmeichel, no, ja, ja. Peter Schmeichel, ja. Torben Picknick, Flemming Poulsen og John Steelpick også fra fiskeholdet. Sofise og sexfise og firfise på hele. Ja, det er rigtigt. Ja. Og så det er dejligt. Det er det. Ja, for det er rigtigt. Steelpick. Han er med på fiskeholdet. Ja, det var han. Fiskeholdet. Ja. Men prøv at... Der er altså ikke ramadan. De har rammet den, som Danmark skal spille på i Afrika, i Sydafrika, fordi ja, de har rammet den og sparket boller på pornokæl. Nej, Portugal. Ja, på pornokæl, ja, fordi dagen. De har rammet den. Ja, de rammer som dagen, banker, du skal jo også have rammet den. Ja, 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 det er rigtigt. Det... Og moderne fodbold, det er så det, du måske har rammet den, måske. Sådan er det i fodbold. Underskål, du er fra Danmark, men ja, måske er, ja. Pornokæl lidt bedre end Danmark. Ja, underskål. Men ja, nu er jeg også selv sparket bolle. Og så skal jeg spille midtben. Ja, hvordan gik det? Har du spillet kamp? Det var dejligt på. Hey, jeg spiller midtben og skal ligge op til kurset. Og ja. Så træner siger, hvis du kan holde fri for skide, så du kan måske spille på fissen hele. Og så prøv. Jamen, jeg er nødt til at spørge. Ja. Er det fordi, du gerne vil være professionel, at du skal holde fri for skide? Nej, fordi man ikke må have sex for en kamp? Jeg kan lige også bare bolle, fordi jeg har problemer. For på et tidspunkt, jeg har smerte i skid. Har du smerte i skid? Jeg har lidt smerte i skid. Men så jeg bare har loppet hele dagen. Okay, jeg har loppet. Ja. Og så jeg spørger, måske du er dumme. Underskål, hvad er klukken? Han siger, måske du er dum. Nej, måske du er dumme. Nå, dumme. Så han siger, ja. Underskål, hvad helvede, jeg siger til mig. Måske skal være frække om på mig, helvede. Så han siger, jeg venter om, jeg skal se din nummer. Hvorfor du skal se min nummer på helvede, du ikke er rask? Jo, nummer. Det han skal er, se min nummer. Ja, men det er ikke noget med din numser at gøre. Og på helvede, så han også så på mig og siger, hvis du skal være fræk om på mig, jeg skal give dig en guld kut på helvede, for at bruge kæft. Helvede. Hvor du fræk om på mig, helvede. Hold da op. Så jeg får guld kut af ham. Og så træner siger, på helvede, Jelmer, du skal holde din kæft. Og så han siger, på helvede, Jelmer, du skal gå. Du skal prøve at se, om du kan få kusse. På helvede, der er kun 10 sekunder til B. Helvede, kom så på helvede. Og så der kommer bolle, og jeg sparker. Og der banker helt op i kussen på helvede. Helt op i kussen. Jamen, jeg sparker bolle, vil det? Jamen, så scorer du. På helvede, jeg har scoret kussen. Nej. Helvede, helt op i kussen. Det er uhelvede. Ja, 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 det er helt op i kussen. Det er dejligt. Det er dejligt. Jelmer, det går så stærkt for. Det er dejligt. Hold da op. Jeg skal sparke bolle i Danmark på helvede. Det er dejligt. Ej, men det er da en stor drøm for dig. Og, altså, hold, hvad skal det ikke ende med? Det er vildt.